Hej, velkommen til Outside TV. I dag skal vi se på MSR Windburner. Det var jo den, der hed Windboiler i gamle dage. Det her det er den store 1,8 liter, som er kommet her i år, sammen med en pande. Det skal jeg nok vise senere i videoen. Men vi skal se på brænderen, og når vi nu har de der minus 6-7 grader cirka, så kan vi lige så godt teste, hvordan den performer herude. Jeg har taget en vintergas med fra Primus af, som man burde tage med på sådan nogle ture her. Gas fra MSR og gas fra Jetboil for eksempel dur ikke særlig godt herude i de her kolde temperaturer. Så brug vintergassen til det. Men jeg vil lige starte med at vise også MSR's nye gas-support, som egentlig er ret fed. Og meget anderledes. Den er ret hurtig at sætte på, fordi man klikker det første ben på her, og så hiver man sådan set bare ud på de andre. Og så sidder den op, sådan. Og så kan man lige rette den til. Sådan der. Vi har målt en halv liter af. Der er sådan en litermål indeni, så det er let nok at se. Og der er jo selvfølgelig alle de her punkter, som jeg virkelig godt kan lide på MSR'en. Fordi så kan man, mens jeg taler med dig, kan jeg sætte den på, sådan der. Og så står den. Det er ikke noget med, at man skal finde 2 punkter osv. Så det er egentlig ret fedt. Men nu skal vi jo lige have gang i den først. MSR's brænderhoved er lidt anderledes, fordi den har jo den her 100% primary air combustion. Nu har jeg lært at sige det, hallo. Så den skal lige varme op først nede på hovedet, så det venter vi lige med, til den har gjort. Jamen lad os se, hvor lang tid der går. Outside testede jo den her Windburner i dårligt vejr, og det tænker jeg, det vil jeg også gøre igen i dag. Det er jo sådan lidt trist, som man kan se. Det skal ikke altid være sol og glamour. Fordi den her brænder, den burde nemlig fortsætte ligegyldigt, hvad vi kaster i hovedet på den. Så lad os da se at få noget vand i. Ja, så kan jeg se, hvordan den varmer. MSR'en her er egentlig lavet til de her forhold, og den er også lavet til, at man sådan kan tage sådan en herfra og hælde ned i og så smelte. Vær lige opmærksom på, om din brænder kan det, fordi det er faktisk ikke alle brænder, der kan. Har du en titaniumsbrænder for eksempel, så kan du ikke smelte sne i. Det vil ødelægge titanium. Så er der gang i primary air combustions dernede. Altså, man ville ikke sætte låg på, fordi vinden er lidt ringere end sidst, men det er godt nok gået hurtigere, og de små op og ned på den. MSR's nye pande her til Windburneren, den passer jo lige ned på hovedet her. Nu skal vi se, sådan der. Og der er ikke noget med, den skal ikke sidde i gevind eller noget, så du kan altså lave crêpe og hele svineriet på den. Den virker altså rimelig stabil. Nu har vi jo lige kørt noget tid her i bedste kokkestil, snydt lidt i forvejen. Og den virker faktisk udmærket stabil. Jeg kan lige prøve her, og altså den falder altså ikke ned. Der skal altså meget til, må man sige, før den vil glide videre ned. Så det er egentlig ret overraskende. Man kunne godt tro, at den ikke var skide stabil ovenpå. Det er den altså. Vi har også kørt lidt for at se, hvordan den er inde i midten her. Og vi startede lidt på fuld skrue for at se. Og selvfølgelig så, som alle, eller mange andre pander i hvert fald, så er der jo meget koncentreret inde i midten, det er klart. Men altså, ellers så fordeler den faktisk varmen helt okay. Og nu kan man se, nu har vi lige knaldet op på den. Og man kan jo skrue en lille smule ned her, sådan, så man ikke brænder det hele på. Dagens ret er jo noget forårsløg og 2 forskellige chilier med lidt frisk tomat og bacon. Det skal dog til. Så har vi lige 2 pølser, som vi dog smækker på grillresten lige herovre over bålet. Det var der ikke lige plads til i den her grøde. Og så tænker vi, at vi lige krydder det hele med lidt æg, og så skulle den ellers være der. Vi melder tilbage, når den er færdig. Velbekomme. Det larmer rimelig meget i forhold til sådan andre brændere, men det er sådan okay. Altså, det er ikke sådan, at man skal have ørepropper i, når man koger. Jeg kan se, der begynder at komme lidt damp op, så vi er derhen af efterhånden. Ja, det ser ikke ud som om, den er skide meget påvirket. Det er da skønt. Selvom der er uden luft. Vi har jo endelig løst mysteriet med, hvad det er, der sker med MSR's enkeltmandsbrænder her, hvis det er, de vælter eller bliver for varme.
så er der en sikring indeni, der slår op, og det gør, at du ikke kan bruge din brænder mere. Men tricket er så, at du faktisk kan bruge de her gas-support. Der sidder sådan et hul herinde, det skal jeg nok vise. Der kan du stikke din gas-support ind og lige dreje den sikring, der er hoppet op, og så kan du faktisk bruge brænderen igen, så det er ikke det store problem. Der er bobler. Og så er der bobler. Jamen vand på 1,8 liters vindbøjler. Så hurtigt gik det altså. I sådan okay tid. Altså der er andre brænder, der kan klare det bedre, men den her vil som sagt fortsætte ligegyldigt, om det var koldere eller om det var mere vind. Altså i dag har vi absolut ingen vind. Altså, det er helt vindstille. Så der er den lidt langsommere end. Ja, hvad kan man ellers sige om windburneren her? Jeg er stor fan af den, især det her med, at ligegyldigt hvilken noget vejr man kylder mod det her lille brænderhoved, jamen så fortsætter det bare med at køre. Altså, der er ikke den store forskel på vinden, på tiden og så videre, så ja. Det spiller. Skal du ekstremt steder hen, så er det det her sæt, du skal have med. Ingen tvivl om det. Så tusind tak for din